Mit navn er Tachi Chukwani, og lige nu så er vi i gang med at skyde video til de nye One Cap, som kommer ud her snart. Her er lidt behind the scenes, som kommer til at følge med i. Det er perfekt vejr. Det er godt timet, at vi rykkede det til i dag i forhold til i stedet for, var det i fredags. Ej, det var godt nok ikke noget råb på raffer. Jamen, det vi gør nu er, at vi sætter kameraet op på bordtennisbordet og får et sådan skud oppefra ned på Gabriels hat, som kan mig til at se rigtig fed ud. Fedt! Er I ikke glad der? Jo, men det er så fint. Jeg klipper bare lidt i det. Jeg plejer at være bag kameraet, så jeg kan ikke finde ud af det. Nej, men det er det samme med mig. Ja. Jeg synes det er ikke det. Jeg tror mere det. Jeg gør det mere. Jeg skulle sige sådan, ja. 2-0 til mig. Ja, 3-0. Ja, tak. 1-0. Vi spiller til 11. 1-0. Ja, tak. 2-0. Ja, jeg vil du gerne have saven også? Okay, Ja, så spiller vi færre. Giver dig en chance. Nå, 5-0. Let's go. Let's go. Hvad mener du? Right til sav, kom. Lad os bare rulle med det så. Ja, jamen vi er i gang med at sætte op til noget ekstra optagelse, fordi vi havde ekstra tid. Så nu er vi i gang med at fotografere Victoria, som sidder på en kantsten og ser sej ud til en video. Så er det bare, fuck det her. Ja, eller andet. Det er altid lidt svært at improvisere. Men prøv lidt at tage fat i det der med, at I skal mødes. Men han er ikke dukket op, så hvad vil du gøre? Ja. Kom nu op. Værsgo. Hvor er du henne? Til nu? Jeg tager lige op igen. Ja, jeg tager lige op. Bro, hvor er du henne? Er du stadig i din seng? Det er nu, det sker. Lad os komme afsted. Skynd dig. Bro, hvor er du henne? Jeg står her lige nu. Hvor er du? Er du stadig i din seng? Jeg tror, vi har en aftale. Okay, du kommer. Du skulle have været her for længe siden, jo. Okay, bare kom. Jeg venter på dig. Bare bliv ved. Lad os gå ud af frame. Jeg kommer til næste location. Jamen, vi står her på anden location, og vi er i gang med at vente på solen, så vi kan optage vores store masterskud af gutterne på tanken, kalder vi den her. Så ja, det bliver spændende at se, om solen gider at rykke. Så men lad os lige prøve at lave et billede, skal vi det?
That's right. Okay. Lige nu så er vi Den er ikke lang nok, den her måde. Jo, det er den måske. Lige nu så er vi sengeløse. Vi er i gang med at skyde den sidste scene. Så ja, følg med. I kører bare, dreng. I kører bare. I can't do the one. I can't